Hej derude. Jeg skal undersøge nogle vinkler ved en cirkel, og jeg har i det her tilfælde valgt at undersøge periferivinklen på en cirkel. Til det bruger jeg cirkel ud fra centrum og punkt til at lave min cirkel først her, med et punkt ude på periferien allerede. Jeg vælger, at mit ene ben det skal gå igennem centrum i første omgang her. Det må være cirka sådan der. Så skal jeg også bruge et andet ben her ud til periferien selvfølgelig. Og endelig laver jeg så et punkt til centervinklen her. Så vil jeg selvfølgelig gerne lige have tegnet vinklerne ind. Så det bruger jeg vinkel her. Jeg skal have min vinkel op i periferivinklen her. Og så skal jeg have min centervinkel. Ser sådan der ud. Og så kan man altså se sådan cirka, at min periferivinkel den er halvt så stor som centervinklen. Og det er sådan set lige meget, hvor jeg flytter benet hen på periferien, så bliver den ved med at være det. Ligeledes vil man kunne lave en anden cirkel her, hvor periferiens ben de ligger på hver sin side af centrum. Så laver jeg altså to ben. Det ene på højre side af centrum her, det andet på venstre. Så laver jeg en centervinkel igen. Så skal jeg bruge min vinkel F her, periferivinklen, og min centervinkel E. Og her igen kan vi se 84,68, det er cirka halvdelen. Og det er sådan set lige meget, hvor vi flytter den hen, så bliver den ved med at være halvdelen. Skal vi se, om jeg også lige kan nå et sidste tilfælde her. Jeg laver en ny cirkel, samme princip. Og her der ligger periferivinklens ben på samme side af centrum. Det vil sige, at jeg kan tegne et her, et hernede for eksempel. Forbinder dem med center. Og her er det altså denne her centervinkel, vi først laver samme princip som før, og periferivinklen. 23,46, det er jo også cirka en halvdel af centervinklen, periferivinklen er her. Og det er altså igen lige meget, hvordan vi trækker i benene. Tak fordi du kiggede med. Beviset følger.